mod Hufflepuff. Lad os spille om Quidditch-pokalen og må det bedste hold vinde. Velkommen. I hører lige Jordan, der rapporterer fra et livligt stadion her ved Hogwarts. Min bofælle og såkaldte Quidditch-ekspert, Seamus Finnigan, har spillet sig til mig for at kommentere dagens kamp mellem Ravenclaw og Hufflepuff. Takker lige. Jeg har på fornemmelsen, at vi vil være vidne til en mindeværdig dyst. Madam Hooch er dommeren i dag. Og så er start for den gået. Med en lang aflevering. Stratton, Davies, Fleet griber den. En lang aflevering. Roger Davies. Hans skud går ind.
modtageangreb. Jeremy Stratton. Og så er det Farben, og det er det gyldne lyn. Det her kunne blive sjovt. Chang er virkelig tæt på. Kom så. Fornøjelse, at jeg overrækker dette års Quidditch-pokal til Ravenclaw. Og til alle jer, der deltager i dette års verdensmesterskaber, ønsker jeg en forrygende fornøjelse. Og spis nu for mange svirrende virrefiduser.